Goddag og velkommen til Dr. Wilsholms julespecial. I dag er vi taget ud på en arbejdsplads for at se, hvordan en julefrokost kan forløbe. Der kan opstå nogle svære situationer, og dem kigger vi lidt nærmere på. Ja, det var sgu hyggeligt, I ville komme, drenge. Jeg er simpelthen bare så glad for at se. Det er jo en tradition. Er det ikke rigtigt, Lav? Jo. Det plejer vi sgu da. Ikke? At kopiere bagdelen. Jo, for helvede, mand. For helvede, mand. Det vi da altid gjort, ikke? Jo. Ja, men jeg er ikke så meget for det, for nu er jeg jo yngste mand, og du er direktør Hoffmann. Troels, vi skal have det sjovt for helvede, mand. Plejer vi at gøre sådan noget? Nu er du altså for kedelig. Åh, mand, og mit hjerte så slår helt vildt. Kan du mærke det? Det vi så her, det var jo en god gammeldags slags sexikane. Og Troels, jeg synes faktisk, du klarede det her rigtig, rigtig godt. Du var afvisende, og du opmuntrede ikke direktøren. Jeg synes, det var flot klaret, så du kan godt fortsætte julefrokosten. Skål, Hoffmann. Det er simpelthen bare så fedt, at du vil være her i dag. Det savner jeg virkelig, fordi derovre, altså, de er ikke professionelle. Nej. Det er professionelle. Nej, de er nogle rigtig røvhuller, er de ikke det? Altså, direktøren er jo... Ja. Det er helt skudt, mand. Ja. Altså, i forhold til dig, Hoffmann, ikke? Ja. Jeg er også god. Jeg tænker på det der kundekartotek. Har du med nu, eller sender du det på mail, eller? Ja, hvis du gerne vil have det. Det vi lige så her, det var jo helt forkert af Lav, som er til julefrokost på sit gamle arbejde. Fordi han, dels taler han dårligt om sin nuværende arbejdsplads, det er illoyalt, og det kan man faktisk blive fyret for. Og dels så giver han faktisk også sin gamle direktør lov til at få noget at vide om kundekartoteket på den nye arbejdsplads. Det må man overhovedet, altså det er jo forretningshemmeligheder, så det må man heller ikke udlevere. Ved du hvad? Du er simpelthen bare så heldig, at du er her. Hva? Jeg er simpelthen også super glad for bare, at være her. Altså. Du har sgu det hele her. Ja. Ikke? Der er både ferie og frokostordning og alt det, der starter med F. Jamen, jeg synes ikke rigtigt, jeg får det ud af det, som jeg er værd. Og de virker sgu meget flinke derovre ved kunder og ko. Altså, det er sgu nogle super fede mennesker derovre. Altså, nu har jeg været derovre 2 gange, ikke? Og de rykker altså derovre, ikke? Altså. De kan ingenting. Jamen, sådan. det må jeg sige, det føler jeg mig... Det kunne jeg måske godt tænke mig at prøve på et tidspunkt. Det vi lige så her, det var ikke særlig heldigt, fordi Troels kommer til at sige, at han kigger på andre jobs. Og dels skal man ikke sige til sin nuværende arbejdsgiver, fordi at det kan give dårlig stemning, og man så måske ikke får de spændende opgaver i fremtiden. Men dels er det også faktisk noget, som ens nuværende arbejdsgiver kan bruge som årsag til at fyre en. Altså hvis man siger, at man som ansat egentlig ikke har lyst til at være der mere, så er det faktisk en lovlig fyringsgrund. Skål, Lise. Skål, Lise. Skål, Troels, mand. Nej, jeg gider ikke mere, men nej, jeg gider ikke mere, mand. Nej, jeg gider ikke mere. Lad være med det kat, dreng. Kom nu, Troels. Nej, jeg gider ikke. Der er nok til begge to. Troels, skål, mand. Skal du skubbe det? Jeg gider fandme ikke mere. Lad være, hvad fanden? Efter det her, så er der vist ikke nogen, der er i tvivl om, at Troels han får det lidt svært på jobbet på mandag. Man skal selvfølgelig ikke lade sig rive med af situationen og slå løs på kollegerne, hvad enten det er nuværende eller tidligere kolleger. Er der nogen, der lægger op til slagsmål, så skal du selvfølgelig glide af på den, og kan det ikke lade sig gøre, så må du løbe din vej. Ellers så vil jeg ønske dig, at du får en rigtig god julefrokost, og jeg håber også, at du får en god juleferie. Vi er tilbage til næste år, så rigtig glædelig jul.